Ja, du skal lige gå rundt om hjørnet, og så til venstre. Situation. Jeg synes, det var utrolig frustrerende. Jeg var blind, og jeg kunne ikke rigtig finde rundt, og jeg vidste ikke, hvor selve automaten var. Og så da jeg kom frem til automaten, for mig var det bare en stor flade, en skærm. Jeg vidste ikke, der var nogen knapper. Hvad var det, der gjorde det svært? Det var det her med, at det bare var en flade, det var en skærm. Jeg kunne ikke, jeg vidste ikke, hvad det var. Altså, om det var en billetautomat, eller om det bare var en stor glat overflade. Du vidste ikke rigtig, hvor du skulle trykke henne? Nej, det vidste jeg ikke. Hvad ville kunne have gjort det nemmere? Det, der ville have gjort det nemmere, det ville være, hvis der var noget lyd på, eller nogle knapper i blindskrift, sådan så jeg kunne færdige mig rundt. Og fornemme? Og fornemme, hvad det egentlig er, det her.